Nej, det skal ikke sidde sådan der. Jeg skal ikke. Hvorfor skulle skyen i skole? Jeg ved det ikke. Fordi den skulle lære at regne. Hej. Hej. Og velkommen til den her video. Vi skal lave 10.000 kalorier challenge, så vi skal spise 10.000 kalorier hver. Og, og det skal vi gøre på under 24 timer. Ja. Det kommer til at foregå sådan her. Vi må ikke brække os. Vi må ikke brække os. Det skal også lige siges, at vi har allerede spist morgenmad. Mm-hmm. Klokken den er cirka 8:45, og vi spiste morgenmad allerede klokken 6:30. 5 snøfler, 4 pandekager hver og 100 gram Nutella hver. Der var der 1534 kalorier. Så nu mangler vi bare 8500. Nemt. Vi har sådan en mikrofon der, ikke også? Så skal I ikke tage af det. Det er faktisk bare fordi, at der er en, der følger os i dag. Ja. Julius fra TV2 Bornholm. Godt at se dig. Og hvad skal vi nu? Jeg tror, vi skal kigge i de her blade. Se, hvad for nogle klamme ting, der er i supermarkederne. Nu har vi lavet sådan en mini-indkøbsliste. Vi fyrer den bare af i supermarkedet. Ja, vi tager lige nogle peanuts på vejen. Så har vi vejet 50 gram op. Hej Julius. Hello. Mm. Mere slik. Virkelig? Jeg tror, du kan. Har vi købt alt det, vi skal spise, ikke? Der er 16.464 kalorier lige her. Sådan, Julius. Okay, så sidder vi her i sengen med al vores gutter. Bare vi kan spise ostehapser, så skal man have et klistermærke i panden. Det er fuldstændig korrekt. Wow! Down the trash it goes. Åh, vi skulle have så mange flere ostehapser. Jeg elsker ostehapser. Aaaaaaah! Altså, har du lyst til at skåle med mig? Skål. Hej. Skål. Ej, det var klamt, det der. Hej. How? Mener du det der? Ja, prøv at se det her. Skriv lige i kommentaren, hvis I kan lide stjernemixauer. Ja, nemlig gør det. Så lidt slik tilbage i den. Og Jasmin mangler stadig alt det her. Kan du komme i gang? Prøv at se det der. Jeg kan ikke. Ej, jeg kan sagtens. Jeg spiser den. Hun kæmper for at spise den her ind på slik. Og prøv at se her, hvad vi mangler. Altså sådan... Vi mangler det her, plus 2 pizzaer, plus Oreos, plus Ben & Jerry's. Nej, jeg kan faktisk ikke, jeg kan ikke klare det her. Jeg ved ikke med dig, men jeg har det fint. Jeg tror, jeg snupper mig en lille ostehapser. Jeg har kun 3 tilbage. Har du det godt? Nej, det har jeg ikke. Jeg har lige spist 12 ostehaps, en pose stjernemix. Jasmin sidder ved at brække sig, men ved du hvad? Jeg gumler den her nu. Du giver mig så meget. Vi har det virkelig ulækkert, så nu går vi ud og går en tur. Ej, det smager særligt godt. Ja. Så har jeg tømt resten af den her pose, ikke? Nå, okay. Lad os komme i gang med at lave dem. Woo! Så skal lige sige, at klokken er 2:45 om eftermiddagen. Er vi? Stop det der! Jeg er oppe på 3.800 kalorier, hun er oppe på 3.000 cirka kalorier. Ja. Men vi skal have den her til 750 eller sådan noget. Yep. Ost og pasta. Let's eat. Og det her ost her, det skal vi også bruge til vores pizza senere. Så vi bruger bare lidt af den her ost, og så bruger vi resten senere. Ej, det overgår jeg slet ikke. Mika! Det der overgår jeg slet ikke. Færdig med pasta? Jeg er ikke, men tæt på jer. Varier lidt med nogle biler. Jeg går videre til de her. Woo! Jasmin og jeg har lige snakket. Og nu skal I høre situationen. Det er sådan, at vi har det rimelig klamt. Hun kan ikke spise mere af det der. Hun har stadig sin pose biler. Jeg er i gang med noget surt slik. Vi har alt det her tilbage. Chips og slik og cookies. Og vi mangler en pizza hver. Plus is. Begynder du at give op nu, hva'? Nej, giv op. Jamen. Hun har lige sagt til mig. Mika, jeg tror ikke, jeg klarer det. Det er også rigtigt. Jeg er ked af at sige det, men det er ikke sikkert, at Jasmin klarer den. Det er heller ikke sikkert, at jeg klarer den, men Er du okay? Det er så surt det her. Hvorfor har vi købt surt slik? Har du lyst til dem der lige nu, Mika? Mhm. Hallo. Nå, nu går vi til cookies, fordi vi har vildt meget lyst til cookies, nemlig. Jeg mangler 2,5 cookies her.
Jasmin mangler to cookies her. Det er sådan, at Julius han smutter nu. Tak for i dag. Nej, okay. Vi går tur og spiser chips lige nu, fordi at, vi tænkte, at det ville være en meget god idé at få kroppen lidt i gang. Og spise lidt imens, fordi vi skal jo spise. Det er bare ganske normale, kedelige, saltede kartoffelchips. Det føles bare som om, at man tykker på halm eller hø. Nej, det er ikke sjovt. Det er ikke sjovt, jeg stopper nu. Jeg brækker mig det der. Hvordan kunne det være, det begyndte? Ej, jeg kan ikke sige, hvordan kunne det være, det begyndte. Du har lige brækket dig. Jeg har ondt af dig. Er du okay? Vil du brække dig lidt mere? Ja. Ikke mere, Mika, ikke mere. Jeg tager en selv. Ej. Ej, Jasmin. Er du okay? Ja, jeg græder lidt. Hvordan har du det lige nu? Jeg har det fantastisk. Skal vi flække noget mad, eller? Jeg kom lige til at tænke på, at alt det der, det er ondt af. Jeg brækker mig nu, jeg mener det. Bare gå væk, løb væk. Løb, jeg tager jeg går væk nu. Jeg er så tæt på at kaste op lige nu. Men jeg har tænkt mig at gennemføre det her. Det mener jeg. Jeg brækker mig ikke. Jeg klarer det her. Det mener jeg. Respekt til Jasmin. Hun klarer den ikke, men jeg synes hun kæmpede godt. Jeg var så tæt på at brække mig. Det her, det er hvad jeg mangler af chipsposen. Jeg brækker mig, hvis jeg spiser det. Sidste gang I så mig, så brækkede jeg mig, ikke? Det var virkelig forfærdeligt, fordi så tænkte jeg sådan, åh oh, nej, jeg er out of this challenge. Men efter jeg havde brækket mig, så synes det var det bedste. Sådan, man var bare tømt ud, og man var bare... man var bare sådan... Altså nu, ikke? Altså jeg kunne ikke sidde sådan her og smile og grine og snakke og fokusere før. Man kunne se ostehaps i mit bræk også. Nej, jeg ved ikke, om jeg kommer til at klare den. Du ser udfordret ud. Er det ikke dejligt? Jeg kan ikke stå det. Tag noget vand. Vi kan tage noget vand. Du synes, du snakker til mig lige nu. Jeg snakker ikke. Bare koncentration. Jeg må også tage en halv pizza og is og slik. Ikke en halv pizza. En hel pizza. 7.511 kalorier. Har du spist den til videre? Så det er pizza med ekstra ost. Ej, du er virkelig dårlig ramt. Så har vi lavet pizza til Mika her. Er du klar? Fuldstændig. Nej, hvor er det ulækkert. Det er bare en ostepizza. Så zoomer du ind, Jasmin. Zoom ind. Det er så langt jeg nåede. Det er forfærdeligt det her. Okay, så hvad er planen? Du spiser de der skorper. Spiser det her. Og så spiser jeg den her pose. Spiser der er 900 hvad i? 962,5 kalorier. 962 kalorier i den her pose. Klokken er kun 22.47. Ej, jeg bringer mig, hvis jeg lægger mig noget. Men Mika, i stedet for at spise så meget slik nu, ikke? Så tror jeg, det er en god idé, hvis du spiser noget is. Okay, så er vi gået i gang med isen derovre. Jeg hjælper ham også lidt, fordi nu er jeg sulten igen, efter jeg har brækket alt mit op. Jeg kunne ikke være med længere, fordi at sådan, jeg har brækket op, og så kan jeg jo ligesom ikke rigtig være med, fordi så har jeg ikke længere 10.000 kalorier i min krop. Jeg mangler det her under slik, og så er der. Når jeg er færdig og har mine 10.000 kalorier, så går jeg altså ud og brækker mig. Og jeg ved ikke, hvad I tænker om det, fordi der er måske nogen, der vil være sådan... Og så finder du challengen, hvis du ikke kan holde det inde. Jeg har jo fået 10.000 kalorier ind, ikke også? Ja. Mm. Nej, Mika. Du kan ikke stoppe her. Du mangler 340 kalorier. Min krop afviser. Godt, Mika. Når jeg spiser den her vingummi, så er jeg oppe på 10.000 kalorier. Er du presset? Er du udfordret? Er du udfordret? Jeg synes, du klarer det meget chill. Udover, at du går og tripper hele tiden. Jeg skal ikke sige, at jeg ikke klarer challengen, bare fordi jeg brækker mig lige efter, at jeg spiser den her, fordi... Du klarer det? Yes. Nu kommer den gode del. Jeg vidste ikke, jeg lavede den lyd, der brækker mig. Åh, du græder. Skal du brække dig mere? Yep, det skulle. Kan du se det hele derfra? Ja, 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 det kan vi. Jeg er helt tom i min mave. Mener du det? Er det ikke dejligt? Det er dejligt, at jeg prøvede det i 100 år. Er vi enige? Jeg har lige følt mig så lettet. Er vi enige? Giv mig den vandflaske. Jeg har det fuldstændig fantastisk. Ja, er vi enige? Jeg har det perfekt. Jeg har været i bad, og det, jeg tror aldrig, jeg har haft det så godt. Det er første gang i mit liv, jeg er så glad for at brække mig. Ja, det er virkelig dejligt. Også det at brække mig, så fik man bare sådan, man følte bare sådan en befrielse. Godt, du kæmpede. Det var godt nok hårdt til sidst, men du klarede den. Så tillykke med det.
Tak fordi I så med. Jeg håber, I kunne lide at se, at vi brækkede os. Håber ikke, det var for klamt. Det var det nok. Det var det. Er der nogen af jer, der kunne klare det?